På Hjerl har vi en del dyreracer. Dels fordi vi gerne vil fortælle om de dyreracer, der oprindeligt gik på landet i gamle dage. Blandt andet sådan en jysk ko, som der står her. Vi har grise, vi har får, vi har høns, vi har geder, vi har heste. Det er noget af det, der vækker begejstring hos børnene. Det er vores dyr, især griseungerne, der render rundt ude på marken og snøfler det hele til, vækker stor begejstring. Men ellers så prøver vi på at gøre børnene interesserede i historien også. Vi har en historisk legeplads, vi har en historisk legestue, vi har åbne værksteder hos vores håndværkere, hvor børnene kan få lov at prøve sig frem, kigge et vindue, snitte en tøjklemme. Vi gør, hvad vi kan for at gøre børnene interesserede i vores historie. Børn vil gerne aktiveres, så de skal have noget mellem hænderne, de skal prøve selv, og det gør vi en del ud af, hele vejen igennem, lige fra stenalderbopladsen til vores bødker i bødkerværkstedet.